Indvielsen af det nationale hestesportcenter Vilhelmsborg den 1. og 2. juni 1991. Denne smukke herregårds historie kender vi flere hundrede år tilbage. I 1973 overgik den til Aarhus Kommune, og i dag indvies den som nationalt hestesportcenter, men i international klasse. Her findes de mest moderne faciliteter, såsom stalde, udendørsbaner, haller, undervisningslokaler, elevboliger og meget mere. Vilhelmsborg er enestående i Europa, i det hesteavlen her bringes under tag med udøverne af hestesporten. Jagtridning med deltagere fra Jysk Jagtrideklub er et af dagens mange indslag. Jagten er ca. 15 km og går gennem Vilhelmsborgs smukke skove. Der stilles store krav til både hest og rytter. Jagtridning er en spændende sport, der giver dejlige naturoplevelser, og så er det en sport for alle aldersgrupper. Arabisk fuldblod har fra sin oprindelse været benyttet til væddeløb, og det bliver den stadig. Arabisk fuldblod er grundstammen i engelsk fuldblod. En karakteristisk situation for jagtridning er spring over vandkrav. Også et spændende indslag i den årlige Hubertusjagt på Eremitagen. Gardehusarregimentets hesteeskadron er med til at festliggøre dagen. Der gøres klar ved stallene. Et festligt og malerisk skue. Også travhestene var repræsenteret på dressurbanen. I travsporten er det således, at hestene starter med de samme forbogstaver, årgang efter årgang. Og det var også de gamle håndværk, som der stadig er behov for. Team Danmarks dressurridning er af høj klasse. Inden for denne disciplin har blandt andet Anne-Grethe Tørnblad og hesten Martok gjort Danmark verdensberømt. Deres præstationer har været med til at skabe respekt om dansk hesteavl. Han er allerede adskillige sejre og placeringer ved landstævner. Senest blev det til en anden plads i Intermediate 1 i Tisted og en tredje plads i Intermediate 2 fra Fredericia. Og han forventede at starte i Grand Prix i august 1991. Det var Bjarne Nielsen på Lave Lærerbo ved Brune. Så har vi lærermesteren, Valdemar Hansen, som vil
særdeles godt kendt her i Aarhus, fordi han har været ansat i år. Dansk-Islandsk Hesteforening afholder under indvielsen udtagelsesstævne til DM. En smuk pas de deux med en kendt dansk berider og dressurrytter og en af hans tidligere lærlinge. Vi siger tak til Niels Valdemar og Bjarne Nielsen for deres herlige opvisning på de 2 dage. Det var bolsjeceringsholdet. Tak til dem. Dansk sportspony, både som ridehest og som kørehest. Her er en meget sjælden forspænding som femspand med 2 stangheste og 3 forløbere. Både i dressur og springning er dansk sportspony attraktiv. Under kørsel kræves der stor lydighed af hestene og en meget præcis og følsom kuskehånd. Fra tidernes morgen har knapstrupperen været anvendt som kørehest. Specielt ved festlige lejligheder som konfirmationer og bryllupper. Hestens hvide farve med de røde eller sorte pletter i en livlig mosaik sammen med dens elegante manerer giver tilskueren en festlig oplevelse. En smuk tradition, som holdes i live den dag i dag. Vor ældste nationale hesterace er dog Frederiksborgeren. Den blev fremavlet under Christian den 4. på nordsjællandske stutterier. Som kørehest vandt den europæisk berømmelse på grund af sit livlige og venlige temperament. Den blev i stor udstrækning foræret til andre landes konger og fyrster. Dens farve er normalt rød med hvide aftegn, men her ses også en palomino-farve. Igennem de senere år er der i avlen lagt øget vægt på at fremavle rideegenskaber i Frederiksborgeren.
Der er rytme i et firspand, og det er flot. Husarerne fører publikum til det vestlige baneanlæg, hvor et omfattende program indledes. Husarernes opvisning starter med en ouverture. Paukehesten, en friserhest, er lidt af en primadonna. Den er helt klar over sin egen betydning og værdighed. Alle husarerne er værnepligtige. I eskadronen fra Næstved indgår 50 menige husarer og 70 heste. Selv i vort højt industrialiserede samfund er beslagsmedens gamle håndværk uundværligt. Hans arbejde kræver stor omhu og ansvarsfølelse. Hestens velgående er i høj grad afhængig af beslagsmedens arbejde. Kvadrilleridning, udført af 8 unge ryttere efter kort tids øvelse. De rider alle på dansk avlede heste. Ridesporten i Danmark har i dag mere end 70.000 organiserede medlemmer, som dyrker ridesporten på mange forskellige niveauer. Tilslutningen er særlig stor blandt ungdommen. Mange begynder allerede før skolealderen på de små ponyer. Senere udvikles interessen alt efter evne og muligheder. Skoldekørsel køres med ponyer. Sporten er forholdsvis ny. 2 ekipager af gangen dyster på 2 parallelle baner med 5-6 porte. Hver port er markeret ved 2 toppe med en bold på spidsen. Det gælder nu om at køre banen igennem på kortest tid og med færrest nedrivninger af bolde. Disse energibunter går på med næsten dødsfart. Denne kørsel er arrangeret specielt for Vilhelmsborgs indvielse. Men så elegant kan det gøres, også med store heste. Smidigt og præcist. Her med Danmarks førende firsmandskusk. Og det er kørekunst. Ridning for handicappede er i god udvikling i Danmark. Ridningen styrker de handicappede både fysisk og psykisk. De får optimisme og selvtillid.
men der kræves gode hjælpere og stabile heste. Egenhorn, navnet på en særlig forspænding med 2 heste ved stangen og 1 forløber. Op til dette århundrede foregik ridning for piger i damesadel. En demonstration af lydighed og præcision. Fjordhesten, også kaldet Nordbakken, stammer fra Norge. Familien her kører i ponyvogn og med lakaj. Velkommen til de 2 repræsentanter for Connemara-racen. Det er Gaston. Connemaren er en irsk ponyrace. Den er hurtigt blevet populær i Danmark. En sund og stærk pony med gode anlæg for dressur og spring og med et roligt temperament. Dansk Connemara-avl har i de senere år bevist, at racen befinder sig på et højt internationalt plan, og danske avlsdyr er eksporteret til flere lande. Det gode temperament gør denne race lige velegnet for børn som voksne. Denne jagtvogn er særlig interessant. Den er fra slutningen af forrige århundrede og har tilhørt en af de tidligere ejere af Vilhelmsborg, baron Theodor Gyldenkrone. En elegant vogn med lette linjer og bygget af det anerkendte vognfirma Gløj. Denne vogn, en phaeton med buk, er fra Egeskov Vognmuseum, og forspandet er Frederiksborg-heste. Kørsel er for hele familien, hvad enten det drejer sig om 2-spand, 4-spand eller 6-spand. Selvom det er den mindste hesterace, har den kvindelige kusk virkelig hænderne fulde. Der er langt ud til forløberne. Kørsel med 6-spand er et stort arbejde. Her klaret med kvindeligt mandskab. Elegant. Og et rytterangreb, som afslutning på en festlig husarunderholdning. New Forest-ponyen stammer fra de store skovdistrikter i det sydlige England. Den fremhæves for skønhed og temperament. Racen kom til Danmark for 30-40 år siden. Det er ikke ualmindeligt, at den kan springe sin egen højde, og som kørehest er den også populær. New Forest-ponyen er hesten for barnet mellem 3 og 90 år.
Voltigering er gymnastik og akrobatik til hest. En forholdsvis ny idræt i Danmark i god udvikling. Flere og flere klubber i Danmark tager denne disciplin op. Der konkurreres både i enkeltmandsvoltigering og holdvoltigering. Duelspringning. En spændende konkurrence med et hold fra Sjælland og et fra Jylland, kaldet Vilhelmsborg-holdet. På hvert hold er der 6 ryttere. Der duellerer hele tiden en rytter på hvert hold, og der rides på 2 parallelle baner med ens opbyggede forhindringer. Vinder er rytteren med den bedste tid og de færreste nedrivninger. Endnu en start i duelspringningen. En refusering giver naturligvis strafpoint. Alle 21 hesteracer i Danmark er repræsenteret på Vilhelmsborg i dag. En ny start i skottekørsel, der får en dramatisk afslutning, men alle klarer uheldet uden skrammer. Og det bliver en Sjællands sejr, det bliver til Uffe Nietzsche. Duelspringningen byder også på dramatik. Ikke alle ryttere kommer fejlfrit gennem banen. En refusering giver strafpoint. Det samme gør en nedrivning. Men til sidst en ekstra elegant afslutning. Ved bedømmelse af islænderens gangarter har rytter og hest flere forsøg, og der er mere end en ekvipage på banen af gangen. Islænderen er kendt som den eneste hest med 5 gangarter. Udover skridt, trav og galop er det tølt og pas. I tølt har hesten kun et ben i jorden af gangen. I pas flyttes de 2 samtidige ben samtidig. Her kom rytteren ikke med. Kørsel med hest og vogn skal kunne foregå sikkert og harmonisk, også på offentlig vej og i al trafik.
Springning er en vanskelig disciplin, som kræver mod hos både rytter og hest. Højden i denne duelspringning er 1,30 meter. Det ligger jo sådan, at formålet med en mønstring er at præsentere hesten. I en mønstringskonkurrence præsenteres hopper med føl fra samtlige 21 hesteracer under landsudvalget for heste. Ved mønstringen bedømmer dommerne hestens eksteriør og dens gangarter i både skridt og trav. Bedømmelsen foregår på en trekantbane. Ved mønstringen lægges der vægt på, at både hest og mønstre fremtræder velsoigneret. Denne imponerende belgierhoppe opnåede som eneste deltager topkarakteren 9, 9, 9. Så ser det ud, ser ud som om de har trukket løg, og det er Hasse Hoffmann. Finalen i duelspringning. Dommertårnens side. Kampen er hård Og Per Ejlersgaard starter over på reklamesiden. Starten er gået. Og de er begge fejlfri på den første forhindring. Og fejlfri på den anden. Begge ryttere rider indtil nu fejlfrit, På den tredje. Føles nogenlunde og de af med ligger kontrapær. meget tæt. Kontrapær. Det ser ud som om Per Ejlersgaard fører. Nu er der kun 2 forhindringer tilbage. Per Ejlersgaard fører, man nu Hvem kommer Hasse vinder? Hoffmann stærkt. Det var omtrent dødt løb. Men starteren og dommeren dernede siger, at det var Hasse Hoffmann, der vandt dette. Han kom først over den sidste forhindring, og er dermed vinder af denne duelspringning, der er arrangeret i Det blev anledning af Vilhelmsborg-holdet. Vilhelmsborgs indvielse. Begge dage modtager vi besøg af vores kongelige protektorer. Her er hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, som er protektor for både Dansk Varmblod og Dansk Køreforbund. Prinsessen er ledsaget af hofdame grevinde Karin af Rosenborg. Højre for højre, sving til højre. Fremad! Hendes kongelige højhed kører i karet fra den kongelige stalletag, trukket af 4 heste med forridere. Altså ingen kusk på kareten. Forrest husarernes pauke og trompeterkors. Bagest ryttereskår. Her modtages Vilhelmsborgs protektor, hans kongelige højhed prinsen, ved hovedbygningen af borgmester Torben Simonsen Aarhus og direktør for Vilhelmsborg, Bent Nergård. Åbent hus aktiviteterne er slut. Hans kongelige højhed skal nu i den store opvisningshal i overværelse af 3.000 tilskuere opleve hovedbegivenheden ved indvielsen. Det store historiske galashow.